Så skal vi have frokost. Og det er fritter, frysepizza og nogle flere fritter. Så skal vi slukke. Sådan, så åbner vi frysepizzaerne. Ja, det... Hvordan gør man det her? Altså, jeg har gjort det her før. tager du den ud? Okay. Så gør vi sådan. Sådan der. Der var en frysepizza der. Så skal vi også lave en pomfrit. Så skal vi til noget mere pepperoni på vores pizza her. Pepperoni. Ja, nemlig. Find noget. Ej, hvor dejligt. Det stinker det her. Det dufter dejligt. Ej, det dufter... Ej. Har du været en grisestand, siden du siger det her, det dufter dejligt? Men jeg kan bare godt lide pepperoni. Ja, fair nok. Men nu, det er nok heller ikke alle, der lige kan lide lugten af griselort. Nej, det er din parfume. Det er griselugten, der er min parfume. Ja. Bum, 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 dum, bum, bum, bum. Ej. Johannes har haft diarré. Hvad fuck snakker du om? Nej, det har han ikke. Din lille. Vi laver sjov med hinanden. Og sådan er det. Skal I se pizzaen, så kan Hans lige filme. Skal jeg filme? Du skal filme pizzaerne. Fuck hænderne. 2 sekunder. Gå lige 2 sekunder. Jeg skal oregano på. Der går lige et halvt sekund. Jeg skal lige oregano på. Slap af. Mig svin. Sådan. Jeg har også lige drysset noget op over min. Sådan her. Og det er det her fine et eller andet, som så bliver drysset ud over vores pizza her. Det er oregano. Ja, meget, meget fint oregano. Fra det fineste pizzeria. Og så her med... Et par minutter, så laver vi pomfritters. I en rigtig fin frityre. Den kan I lige få lov at se. Den er meget, meget fin. Det er bare en frityre. Ja, det er meget en fin frityre. I har en frityre. Prøv at tænke på det. Det er jeg er fed. Og gæt en gang, der var en joke igen. Eller noget. Hvor er pizzaen henne? Okay. Jeg skal lige have bagepapir på hurtigt. Okay, så stopper vi lige og vender tilbage. Så er vi tilbage igen. Med pizzaer på noget bagepapir. Kalle har lige fundet noget bagepapir frem og en bageplade. Og åbnet ovnen. Og så skal de bare derind og hygge sig. Hygge. Rammer de? Nej, det går fint. Så der var Og tændt. Så trykker du lige pause. Yes, så stopper vi lige filmen her. Og vi vender tilbage, når vi skal sætte op pomfritter. Yes, det gør det bare. Sådan. Så skal vi lige ud i køkkenet igen. Og så er Kalle i gang med at lave pomfritter her. Ja. Der er ikke nok til 2 der. Der er nok til... Ja. Der er sgu nok til min ene håndfuld. Sådan en halv. Så. Og det var sådan en ny pose. Ja. Det går da skide godt. Eller hvad siger du, Monty? Vi starter med det. Starter vi med det? Ja. Godt. Stop. Okay. Nu putter vi pomfritterne i. Hold da op. Jeg skal måske lige tænde på emnet. Har du gjort det? Jeg tror lige, jeg fik olie i munden. Godt, du skal slukke nu. Ja, vi skal lige se, hvordan det her making progress, eller hvad man nu siger på engelsk hedder. Sådan. Og så kan vi se vores processor her inde i den her ovn. Det går mega fremskridt. Det går mega godt. Ja. Nu ryger det. Vi vender tilbage. Cooking with Johannes! Cooking with Johannes! Og Kalle! Og det er så pizzaerne, der laver en proces. Goddag. I et nyt filmperspektiv nu. Nu skal pizzaerne ud. Så slukker vi for ovnen. Og se den lækre basser her. Jeg slår bag dig. Ja. Det er så fint. Så har vi de her 2 lækre pizzaer. Og pomfritterne.
Lige meget. Det beklager jeg lige meget. Nå, det er godt. Skal vi skære ud nu, eller hvad? Og vi venter lige på fritteren. Yes, så vi vender lidt tilbage senere. Sådan. Så skal pomfritterne løftes af, eller rystes af. Så den er færdig. Og så skal de op i den her. Jeg ikke har så meget olie med jo. Nej, det er også ubehageligt. Så skal jeg op den her skål. Ja. Sådan, ja. Ja, alt er ude. Så mangler vi salt. Og så er vores lækre pizza her. Hvad vil du have all around på? All around. Ja, det kan vi godt. Hvad vil du have på? Jeg skal have all around. Det skal jeg også. Og salt. Så det der all around krydderi. Ja, jeg kan godt putte lidt mere på. Ja, mere. Det er altid godt. Ja. Sådan. Der er noget manche på. Jamen så. Jo. Vi prøver bare lige på sådan løbende. Smag til. Ja, det tror jeg er en god idé. Lækkert. Det kan ingen. Hvad? Film med dig. Hvad siger vi? Der er vi lige Johannes pizza her. Det er min, det der. Den skal ikke flyve ud over. Ej, det ville være dumt. Bang. Voila! Så er vi lige min pizza. Den er her. Op, sådan. Bum, så skal de sgu skære. Ja, det skal de nemlig. Hvor har du det udstyr henne? Det var der. Skal du det over i 4 stykker eller noget? Og det gør. Ja. Man skal jo kunne spise det. Hvad med dig? Det er det samme. Og det er de lækre frysepizzaer, det her. Fra Dr. Øger. Jeg skulle til at smide den her ud. Hvad skal du til at smide? Du skal ikke smide den der og skære ud. Helt ærligt. Sige. Er du så klar? Til det lækre pomfritter. Aha. Hvad siger du? Så har vi noget is til, noget Pepsi Max. Yes, sir. Ja, det tror jeg for det er forkert motion, men det er der ikke noget at gøre ved. Sådan. Sluk. Yes. Det var det for denne video. Så har vi sat os ind. Og fået noget lækker mad. Maden er her. Og det er min tallerken. Dup. Hvad siger vi, Johannes? Vi siger, det er lækkert. Og med Nissebanden i Grønland. nissebanden, ja.